Hvorfor står du og tisser? Er det bare fordi jeg er solen, eller hvad? Så når de er druknet, så kommer noget vand og får dem væk, ikke? Skal vi gøre det? Nej, vi kunne gøre det på en lettere måde. Ja. Se, så er der noget vand her. Så de går herned. Og så her. Så her, så står vi klar til at dræbe dem. Så de slet ikke behøver, altså... Hvis de dør, så ryger deres items jo bare væk, hvis vi ikke er der. Så der har vi en lille... brud. Land. Fuck. Oh shit. Okay, det gider jeg bare ikke til. Jeg kommer nu. Hvor er du henne? Bare lige så du ved det, når man laver sådan en brønd, ikke? Nå nej, det ved jeg godt. Eller, det vidste jeg faktisk ikke. Men det fandt jeg ud af. Magnus, skal vi ikke bare gøre sådan, at der er sådan noget vand, som skubber dem ned til os her? Hvor vi så står klar til at dræbe dem? Skal vi så ikke bare skøre, så der kommer noget vand, skubber dem ned, så de dræber dem? Ej, det er sjovere, hvis vi dræber dem. Så kan vi bare lige nu at slå et slag. Så er der mere udfordring i det, Magnus. Det er sjovt at have udfordring. Så er det sådan cirka her. Hvis du tænker på det, så er det bare en ting, som der får os til at få items. Ja, yeah, det er det. Og her. Sådan der. Nej, nej. Ja. Nej, sæt noget der igen. Og så en til. Sådan. Faktisk skal vi længere ind herinde. Okay, Bibi. Bibi Bob. Okay, hvad? Hvad skal du vise mig? Kom så, Per. Så skal man ryge ned. Vi kunne også gøre sådan, at når de så stod på en af de der pressure plates, så blev de slået i hovedet. Du tænker, så står de på en pressure plate og... Du forstår menneskesprog. Nej, så vil jeg tænke på, at man gjorde sådan her. Og så falder de herned og drukner, hvis det var der ville... Ja, du er godt nok klog, hva'? Næste kan de falde ned og drukne, ja. Mathias, han er klog, hva', Magnus? Ja, det ved han sgu. Det ved han. Fuck that you little special and hello, man, eller... This is Hattens girl. At my stem is so lækker. This is Hattens girl. Vi har været i gang i 33 minutter nu. Skal vi gøre det i længere tid, eller? Ja. Skal vi dele den op i? Endnu flere. Ja. Vi skal prøve at lave skilte. Jeg kan ikke huske, hvordan man laver skilte, men... Magnus? Så gør lige sådan, jeg kan stå hernede, så folkene... Nej, jeg får dem til at drukne, så vi bare kan tage items. Ja, Magnus, jeg skal lige ud og gøre noget, så gør sådan... Nej, jeg skal ikke ud og gøre noget. Skal jeg ikke, Magnus? This is Hattens girl, that my stemme is so lækker. I'm assuming man so show, this is Hattens girl, that I'm at so well, this is Hattens girl, so
Du stiller bare skiltene, du. Ah, I see. Siger du nu, hvor jeg er ved at dø? Sikkert, dør du af? Nej, man dør nemlig ikke. Det er det, jeg skal bruge pisteren. Så der skal heller ikke komme noget vand her ned, faktisk. Nu kommer der vand ned. Ja, det gør der ikke. Nå, det er jo det. Zombierne, de prøver at komme op. Men jeg skal have nogle pistons og nogle pressure plates, så skal der ikke komme vand ned. Det gør der jo heller ikke. Nej, ellers så kan vi jo bare stille... Så når man ikke kan det, ikke? Så skal der være nogle pistons, ikke? Hvad er det nu? Hvad fanden var det nu, er vi? Altså, kan du ikke lige gå i gang med at filme med dit fraps, for jeg skal lige ud og gøre noget, Magnus. Bare sig til, når du gør. Jeg kan sgu ikke helt huske, hvad... Filmer du med fraps? Nej, men kan vi så ikke bare lige sige, at... Så vi pauser lige videoen, eller hvad? Okay, så pauser vi lige videoen, Magnus. Og lader du så være med at gøre noget? Okay. Okay, godt, Magnus. Jeg vidste, man ikke kunne stole på dig. Hvad laver du? Jeg skal gøre det, ikke? Jeg kan ikke komme op. Nå. Hvad? Nå, sådan der. Og vi følger Magnus, mens han ikke kan se os. Hvor han i virkeligheden er, vides ikke. Han er tysker, og det... bestemmer han selv. Her er historien om Magnus. Iron. Det er Iron. Sikkert du, Iron, nice. Bang, bang, bang. What the fuck? 1, 2. Og så går vi ind her. Ja, ind her. Okay, Magnus, så er jeg lige en af dem. Hold op, baba. Jamen, du kan ikke drukne endnu. Hjælp, jeg kan ikke drukne. Historien om Magnus er meget bekendt. Lol. What? Nu kan man dø, Magnus! Jamen, jeg er bare lidt i tvivl om zombier, de kan komme op, så... Ja, det skal vi jo bare lige kigge. Så svært er det da ikke. Så, lad os se. Nej, lad være. Hvordan fik du den? Ja, created. LOL! Jeg havde tænkt det til, det var roligt. Åh, pøh. Nej, de kan godt komme. Nej, de drukner dernede. Nej, de kommer hele tiden op. Så skal du bare gøre sådan... at når der er... Så gør vi sådan der. Jeg kigger på den. Hvorfor kan jeg ikke sætte noget der? Du skal sgu da ikke dræbe den! Jo, for ellers kan jeg ikke gøre det, jeg skal. Du ved vel godt, at vi filmer? Gør vi? Ja.
Ej, det klipper vi bare ud, skal vi ikke det? Jo. Hvornår skal vi så filme igen? Det ved jeg ikke. Det ser, det virker. For vi sagde jo egentlig, at vi ville lade være med at gøre noget, mens der var pause. Det gjorde vi altså bare. Og ikke at gøre. Vent lige, jeg går lige til home. Horseborn, så. Så begynder jeg bare at filme nu. Okay, hej og velkommen tilbage. Jeg forlod de der mobspawners sted, for de var sgu lidt for kedelige til jer, tror jeg. Nå, men der arbejder Magnus lidt alene derhenne. Det er rigtig synd for ham, ja. Men den skæbne har han selv voldt. Svær. Oh crap. Nu ved jeg, hvad jeg kan gøre ved det. Au. Det er fandme ikke okay. Og som I kan se, så er alle træerne nu væk. Ja. Jo, er der stadig noget af et træ, men det gider vi ikke fjerne. Og Magnus, du siger bare, når du er færdig. Yep. Ja, det gør du bare. Fint. 30. Okay. Så går vi ind i ovnen i stedet. Og bruge ovnen. Lad os se. Ja. Ukendt til en kineser. Men den her video, den går sgu lidt meget over tidsplanen. Men det håber vi ikke gør noget. Bare så I ved det. Det er ikke for at drille jer eller noget. Okay, så den her skal være dernede, og den her skal være en hold. Nå. Oh. Okay. Nej. Løg, nej. What the fuck? Okay. Så jeg skal da være... Okay, det her, det får vi sgu lige rettet, folk. Øns. Den virker! Gør den! Virker den! Hallo, pause lige hurtigt, okay? Pause lige hurtigt. Hvorfor?